Det vi nu skal vise er, hvor nord er på et kort. Hvis vi ser på et hvilket som helst kort, i dette tilfælde Rude Skov, så vil nord altid være i toppen af kortet. Teksten på kortet samt nord- og sydlinjerne viser, hvordan at kortet skal vendes. Det vil sige, at de sorte streger går altid stik nord og syd på kortet. Hvis du har svært ved at huske, hvilken retning der er hvad, så kan du skrive et lille N for nord i toppen af kortet, et Ø for øst til højre, et V for vest til venstre og et S for syd nederst på kortet. Så kan du altid huske det. Når man står ude i skoven og skal finde ud af, hvilken retning nord er, så starter man med at finde sit kompas frem. På kompasset kan man finde nord ved at kigge på den røde pil på kompasset. Den røde pil peger nemlig altid mod nord, ligegyldigt hvilken vej du står. For at retvende kortet, det vil sige pege kortet mod nord, drejer du nu kortet samme vej som den røde pil på kompasset. Hvis du skal have den helt nøjagtige retning, er der inde i kompashuset, som er dette, nogle sorte streger, som peger i forskellige retninger. Der går en streg fra vest til øst, og 3 streger fra nord til syd. Stregerne fra nord til syd, det vil sige dem her, skal være parallelle med de nord- og sydlinjer på kortet, som vi viste før. Så nu drejer vi kompashuset, så den røde pil peger mod nord. Og nu kan vi så dreje kortet, så de før omtalte linjer er parallelle. Og således ved vi helt præcis, hvilken retning nord er.